Hej Susanne, tak for din mail. Du skriver, at du overvejer at få en fransk bulldog, men har hørt, at de ikke bliver særlig gamle og har en masse arvelige sygdomme, og du er ked af at skulle have en hund, som skal aflives i en alt for ung alder, fordi at den bliver syg for tidligt, og du spørger, hvor gamle franske bulldogs i gennemsnit bliver. Det korte svar er, at de i gennemsnit bliver 9 år gamle. Men det er et biologisk gennemsnit, og det vil sige, at vi ofte gør det op i et interval mere end et egentligt gennemsnit. Og det intervallet ligger mere i størrelsesorden 8-12 år. Og der vil den opmærksomme lytter jo så vide, at 9 ikke er lige midt i der. Og sådan er det med biologiske gennemsnit, at de ikke altid fuldstændig symmetriske. Jeg har været med til at aflive en fransk bulldog meget tidligt, inden den blev et år, fordi at den havde nogle utrolig dårlige hofter. Men jeg har også set en fransk bulldog blive 15 år, så det kan også variere temmelig meget ud over sådan det biologiske interval for gennemsnitlig levealder. Og det er rigtigt nok, at de har nogle forskellige sygdomme, som de døjer med. Sart hud og allergier er nogle af dem, og dårlige tænder og problemer med den korte snude er andre problemer. Og jeg synes, at selvom at det er en fantastisk dejlig hund, som har et meget charmerende væsen, så skal du i hvert fald overveje kraftigt, om det er en god race at anskaffe sig. Det er en fantastisk dejlig hund, men de har altså nogle problemer, som gør, at man skal have en del tålmodighed i hvert fald, hvis du skal have sådan en hund. Og det er i hvert fald under alle omstændigheder en god idé at tegne en sygekasseforsikring, ud over den lovpligtige forsikring. At tegne en sygekasseforsikring, som ikke tager forbehold for de her særlige problemer, fransk bulldog har. Sådan at hvis du får behov for at gå en del til dyrlægen med den, at du ikke kommer i en økonomisk svær situation, hvor at du ikke har mulighed for at give de typer af behandling, som er nødvendig for racen. Jeg håber, at det svarede på de spørgsmål, og det ikke er alt for nedslående. Hvis du har flere spørgsmål eller kommentarer, så er du velkommen til at skrive dem til mig i kommentarfeltet her under videoen. Hvis ikke du ser videoen på hjemmesiden, så skal jeg nok sørge for, at der ligger et link, så du kan klikke over og skrive på hjemmesiden, hvis du har behov for det. Og til jer andre, I er også velkommen til at stille flere spørgsmål, og jeg håber også, at det kan hjælpe jer. Hvis du synes, at det hjælp, så vil jeg sætte pris på, hvis du havde et sekund til at hjælpe mig ved at klikke ind på hjemmesiden og så klikke på Facebook Like-knappen eller Google+. Det sender et signal til resten af internettet om, at den her video er værd at se, og at der er noget god information i den her. Det giver også mig noget motivation til at lave flere videoer af den her slags. Jeg glæder mig til at høre fra jer.